Vi er i Kambodja. 1 døgn forsinket desværre, men nu er vi her, og nu skal vi have det bedste ud af de dage, vi er her. Vi landede i lufthavnen i Siem Reap, og her ventede vores tuk-tukker, som ville føre os op til hotellet. Vi havde en vogn til bagage, og så sad vi 2 hver i hver sin tuk-tuk. Nu kører vi til hotellet, og dernæst så skal vi ud og lave en rundtur, og det bliver lidt andet program end det, vi har annonceret. Det bliver nemlig, at vi tager først ud på søen og ser befolkningen langs søen, og hvor de lever og hvordan de lever, og så får vi frokost ude på søen. Da vi ikke havde fået vores kufferter, måtte vi jo altså hen og købe hatte og nødvendige ting for at vi kan klare turen. Da vi jo ikke har fået vores kuffert, det får vi først, når vi kommer hjem. Men vi har fundet ud af, hvor kufferterne er. De er i Bangkok, og de kommer klokken 3. Nu er vi på vej ud til søen,